Mis med de blå øjne. En lille mis med blå øjne og godt humør gik engang ud i verden for at finde landet med de mange mus. Den, der kom til det land, ville aldrig mangle føde, så mis travede glad afsted. Først kom han til en sø, hvor en fisk stak hovedet op. Mis spurgte, hvor landet med de mange mus lå. Men fisken grinede højt, da den så de blå øjne og slog et slag med halen, så Mis blev helt våd. Nå, skidt med det, sagde Mis og travede videre. En fisk kan jo ikke vide alt. På vejen fangede han en flue, og en flue er altid bedre end ingenting. Lidt efter kom han til et stort hul. Mon ikke det er indgangen til landet med de mange mus, tænkte Mis. Og han gik lige ind i mørket. Kun hans egne to blå øjne lyste op. Men pludselig så han to øjne, der var meget større end hans egne. Og han sprang ud af hullet og fik aldrig at vide, hvad det var for et dyr, der boede derinde. Nå, skidt med det, sagde Mis og travede videre. Jeg træffer nok en anden, jeg kan spørge. Denne gang fangede han kun en lille myg, men det er også bedre end ingenting. Som han bedst gik, puslede det ind i kornet. Måske er det en mus, tænkte Mis. Nej, det var et lille pindsvin. Men pindsvin kan jo også lide mus, tænkte Mis. Så her kan jeg nok få at vide, hvor landet ligger. Men så snart pindsvinet så hans blå øjne, rullede det sig sammen som en kugle. Ham kunne Mis ikke få et ord ud af. Det var tydeligt nok, så han travede videre. Denne gang fangede han kun en lille bladlus, der var så fedtet, at han ikke kunne få den af sin pole. Den var næsten værre end ingenting. Det begyndte at blive nat, og Mis gik og drømte dejligt om landet med de mange mus. Pludselig hørte han en masse katte miaue. Her er landet, sagde han. Så mange katte bor kun, hvor der er mange mus. Og han sprang ind i mørket, hvor lyden kom fra. I den sorte nat så han 10 gule øjne lyse. Er det her landet med de mange mus? Miavede han glad. Men kattene med de gule øjne svarede bare, miau, han har blå øjne. Så kom der ikke en lyd mere den nat. Og alle kattene lukkede øjnene. Thank you.
Men da det blev dag, sad der 5 katte med gule øjne og kiggede på Mis, der havde spurgt efter landet med de mange mus. Det har vi også ledt efter, grinede de, og så tror du, at du kan finde det med dine blå øjne. Det kan jo være, de har ret, tænkte Mis og gned sig bag øret. Det findes måske slet ikke. Og så blev han hos kattene med de gule øjne. Jeg tror, jeg vil lave lidt sjov, tænkte Mis en dag. For har man ikke andet, så har man da sit gode humør. Han tog et par solbriller på næsen og slog krølle på halen. Men de andre synes ikke, det var sjovt. Du har blå øjne, sagde de. Vi kan godt se det, og rigtige katte har gule øjne. Den lille Mis gik hen til et vandhul og spejlede sig. Han kunne ikke se, det var grimt med blå øjne, eller at han ikke var en rigtig kat. Han blev så glad, at han sprang hjem til de andre for at fortælle dem, at de havde taget ordentlig fejl. Men da han kom hjem, sad de alle sammen oppe i et højt træ og rystede af skræk. En mægtig hund var efter dem, og de råbte ned til Mis med de blå øjne. Fjern den hund! Hvad skulle han gøre? Hvordan fjernede en lille Mis en stor hund? Han lagde sig ned for at tænke over det. Men hvor lød det som et tordenskrald, og Mis fløj højt op i luften af skræk. Da han kom ned igen, landede han på hundens ryg og borede kløerne i, for ikke at falde af. Hunden sprang afsted i rygende fart, op ad bakke og ned ad bakke. Og op ad bakke og ned ad bakke. Og op ad bakke og ned ad bakke. Og så kunne hunden ikke mere. Mis hoppede ned, og hvad så han? En mark fuld af huller, og op af hullerne tittede der små mus. Mis var kommet til landet med de mange mus. Og Mis gik på jagt. Til han blev både tyk og rund. Så vendte han tilbage til kattene med de gule øjne, der havde siddet så længe i træet og rystet, at de var blevet tynde og magre. Hvor er hunden, mjavede de. Væk, sagde Mis. Åh, du med dine blå øjne, sagde de. Jeg har blå øjne, sagde Mis. Det er rigtigt. Men blå øjne kan også se, og jeg har set landet med de mange mus. Lad os da gå med og se efter, sagde kattene. Men hvis det ikke passer, krasser vi de blå øjne ud på dig. Og så luntede de efter Mis op og ned af alle bakkerne. Og sikken en hoppen og springen, der blev, da de nåede marken med de mange musehuller. Her var jo det land, de selv havde ledt efter. Og da de havde sprunget rundt i mange dage og nætter, og endelig var blevet tykke igen, lagde de sig ned ved siden af Mis og mjavede. Tak for mus, gode Mis. Vi har fundet ud af, at du er en kat ligesom vi, der kan være sulten og sjov og tynd og tyk og finde marker med mus og se ligesom vi, selvom øjnene er blå.